Jeg vil gerne fortælle noget om nogle af symbolerne i den nye symbolbog, Det evige verdensbillede, bog 6, som er blevet udgivet i 2015 på Martinus Institut. Martinus har i alt tegnet 100 symboler, og Martinus fik lavet en skriftlig forklaring til de første 44 symboler, og de blev udgivet i de fire første bind af symbolbogen, Det evige verdensbillede. Men Martinus har tegnet yderligere 56 symboler, som han ikke har skrevet nogen forklaring til. Men han har derimod forklaret disse symboler i foredrag, der er blevet optaget på bånd. Og på basis af de båndoptagende symbolforklaringer har Martinus Institut i 2012 og 2015 udgivet to symbolbøger. Den femte symbolbog, som blev udgivet i 2012, indeholdt i alt 33 symboler. Det var fra nummer 45 til 77, og de handlede alle sammen om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og den sidste nye symbolbog, der blev udgivet i 2015, indeholder 23 symboler. Og hovedtemaerne er jordklodens udvikling, jordklodens rejse gennem spiralkredsløbet, der er noget om udviklingsstigen, der er noget om døden og polforvandlingen, og til sidst er der også noget om den treenige struktur, de levende væsens evige struktur. Symbol nummer 78-84 blev tegnet i 1950 og inkluderer 7 symboler over jordkloden. Symbol nummer 85, der så vi begyndelsen på en ny symbolserie, som Martinus tog fat på i 1972, og der ville han vise det i levende billeder, hvordan evigheden arbejder. Udover det har Martinus også tegnet et 9. symbol, symbol nummer 86 om jordkloden. Og den hedder jordklodens udviklingstrin eller menneskets udviklingsanalyse. Og øverst på symbolet, der ser vi nogle store trappetrin. Og der kan vi så se, at der er en jordklode på disse trappetrin. Symbolet viser altså jordklodens udvikling. Og vi ser så også, at der er et farvet felt, og i den symbolforklaring, der bliver bragt, taler Martinus altså om, at det er jordklodens bevidsthedsstruktur. Og vi ser jo så, hvordan jordklodens bevidsthedsstruktur fra venstre mod højre udvikler sig fra mineralrige med altså hukommelsesenergi af indigo farve. Så kommer den røde farve, det er planterigets farve, det er instinktenergiens farve. Og så kommer tyngdenergien, det er dyrerigets farve, og det er tyngdenergiens farve. Og så kommer vi så over til det gule menneskerige med følelsesenergien. Og nedenunder, der er der sådan nogle figurer, der griber ind i hinanden. Det er menneskets udviklingsanalyse, det er menneskets legemskultur. Og hvis vi så ser der, hvor det indigo kulminerer, det er kulminationen af hukommelsesenergi. Men der kommer der så lige en lille spids, og der begynder et nyt rødt legeme at vokse frem. Det er altså plantelegeme, der vokser frem. Og der, hvor plantelegeme, det røde, har sit maksimum, der ser vi en lille prik, og der begynder så det fysiske legeme for dyret at vokse frem. Og der, hvor dyret kulminerer, kommer der en lille kerne, og der begynder det rigtige menneskelegeme at udvikle sig. Og nederst på symbolet, så ser vi for hver rige 12 små trappetrin, som Martinus også kalder karaktertrin eller udviklingstrin. Og det her, det er et af Martinus' allertidligste symboler, og det er noget, han har tegnet i 1928. Og der findes faktisk et meget interessant foto, hvor Martinus viser dette symbol frem i 1928. Jeg kan se, at han er i en eller anden dagligstue på billedet, men hvor det er, det ved jeg ikke, for på det tidspunkt, der boede Martinus kun i et lille værelse. Han sad og tegnede symbolerne ved et bord, der var så lille, at symbolet, det store symbol, det kanterne, de gik ud over kanterne på bordet og faldt ned. Så det er altså et meget tidligt symbol af Martinus. Og der er nemlig altså også en slags håndskreven forklaring til symbolet. Han har delt det i de her forskellige dele, jeg allerede har gennemgået. Men han tager også fat på et citat af Jesus. Han taler om, altså Jesus taler om, mit rige er ikke denne verden. Det var fordi Jesus kom fra den åndelige verden. Jesus var et fuldkomment menneske. Derfor var hans rige ikke af denne verden. Men man kan sige, altså den fysiske verden, det er jo den, vi lever i. Og så kan vi så se, at Martinus har skrevet ved planteriget. Planteriget er af denne verden. Så har han skrevet, dyreriget er af denne verden. Og de første tre striber
er det rigtige menneskerige. Vi kan se, det går sådan en stiplet linje, der ved de første tre skriver han også, er af denne verden. Og det betyder så altså, at her ser det ud som om, at det er den første fjerdedel eller sådan noget af det rigtige menneskerige, som er af denne verden. Og så ser vi jo så, at der ikke er nogen stiplede linjer der ved det gule. Og Martinus, han bruger i sin symbolteknik den femkantede stjerne som symbol for, at man får kosmisk bevidsthed. Så lige så vel som vi jordmennesker er på vej til at få kosmisk bevidsthed. Om 3.000 år mener Martinus, at hovedparten af jordmenneskene vil have fået kosmisk bevidsthed. Og det er jo klart, at når jordkloden har fået en menneskehed, der er kosmisk bevidsthed, så har jordkloden også selv fået kosmisk bevidsthed. Man kan faktisk sige, at jordklodens indvielsesproces startede jo egentlig med Martinus, da Martinus fik kosmisk bevidsthed på et lille værelse på Jagtvej 52, kun en kilometer herfra, hvor jeg sidder nu. Da han fik kosmisk bevidsthed, var der én celle i jordklodens hjerne, som havde fået kosmisk bevidsthed. Så begyndte Martinus at holde foredrag, han tegnede symboler, han begyndte at skrive bøger, og folk kunne begynde at sætte sig ind i de kosmiske analyser, og i bedste fald, så kan menneskene få teoretisk kosmisk bevidsthed. Og jo flere mennesker, der begynder at interessere sig for de kosmiske analyser, jo mere kosmisk bliver jordklodens hjerne. Og her kan vi så i slow motion få lov til at se, hvordan indvielsesprocessen ser ud for jordkloden. For så kan vi se, så er der 100, der er interesseret, så er der 1.000 mennesker, der er interesseret, så er der 10.000 mennesker, og der bliver måske 20.000, 50.000, 100.000, så kan vi se, hvordan flere og flere mennesker får en kosmisk tankegang, og derved bliver jordkloden også mere kosmisk. Så jordkloden er allerede inde i den store fødsel. Den er ved at få kosmisk bevidsthed. Og jordkloden har jo nu levet i 5 milliarder år, så det er jo klart, 3.000 år er 3.000 år, men jordkloden oplever det som en meget kortere tid. Den er inde i sit kosmiske indvielse. Martinus fortæller også, at lige så vel som han kan undervise os i kosmiske analyser, så findes der også kloder, som er fuldt udviklet, som kan undervise vores klode i kosmisk bevidsthed. Martinus har kosmisk bevidsthed og underviste mennesker, der ikke har kosmisk bevidsthed. Og Martinus går egentlig ikke ind noget med stjernebilleder og lokaliteter, men han siger alligevel, at der findes et klodesystem, et solsystem i Mælkevejens centrum, hvor der er en klode, som har kosmisk bevidsthed med en fysisk menneskehed. Så denne fysiske menneskehed er jo så på den måde af denne verden. Denne klode underviser vores klode, lige så vel altså, som Martinus kunne undervise os jordmennesker. Og det giver sig altså udslag i denne nye verdensimpuls, som går ind over jordkloden. Og Martinus siger, at han ville slet ikke have været i stand til at skabe dette værk, hvis det ikke var blevet understøttet af vældige makrokosmiske kræfter i form af den verdensimpuls, der ved at gå ind over vores jordklode. Så det er jo en meget interessant sammenligning. Ligesåvel som et menneske kan give kosmisk viden til et andet menneske, så kan en kosmisk klode også give undervisning til en jordmenneskeklode. Her vil jeg gerne forklare symbol nummer 89 fra den nye symbolbog, Det evige verdensbillede, bog 6, der udkom i 2015 og indeholder de 23 sidste af Martinus symboler, altså symbol nummer 78 til symbol nummer 100. Dette symbol har titlen Jordmenneskenes bevidsthedskategorier, eller menneskets bevidsthedskategorier. Og vi ser så, at der er tre figurer på symbolet. På det orange trin, der ser vi altså en rund ring med en trekant i, og det er et levende væsen. Og fra det ene væsen, der strømmer der en lyskegle ud. Og der er den gule farve dominerende over den grønne, og den blå stribe er meget tynd. Det betyder, her har vi et følelsesmenneske, hvor følelsen er i overvægt i forhold til intelligensen. Men der har vi også på det orange trin en figur, hvor intelligensen, den grønne farve, dominerer over den gule farve, og den blå, altså intuitionen, er nærmest latent. Og Martinus har jo i Livets bog, bind 1, brugt hele femte kapitel til at tale om jordmenneskehedens modtagelighed for den nye verdensimpuls. Og der deler han det netop i en følelseskategori og en intelligenskategori og en livvækstkategori. Og netop når vi så går op på de gule trin, der ser vi, at der er en figur, hvor den gule og den grønne farve er i fuldstændig balance. Og nu er der et meget kraftigt indslag af intuition vist med den blå farve. Så det er meget nemt at se på symbolet, der taler om følelseskategori,
intelligenskategori og intuitionskategori, eller ligevægtskategori. Men Martinus har også i livets bog bind 2 talt om tankeklimaer. Og der taler Martinus jo så igen om et følelsesklima, et intelligensklima og et intellektuelt klima, altså et intuitionstankeklima. Og i denne symbolbog, der har vi også ud over de båndoptagende forklaringer, også forklaringer fra den skrivende litteratur. Og der bliver så altså nogle citater fra det med tankeklimaerne. Og ellers så må læseren altså selv læse en yderst detaljeret forklaring i kapitel 5, Livsbog bind 1, Jordmenneskehedens modtagelighed for den nye verdensimpuls. Her vil jeg gerne forklare symbol nummer 98 i den nye symbolbog, Det evige verdensbillede, bog 6, som blev udgivet af Martinus Institut i 2015. Martinus lavede en skriftlig symbolforklaring til de første 44 symboler, som blev udgivet i de første 4 symbolbøger. Men Martinus tegnede 100 symboler. Han efterlod sig 56 symboler uden skriftlig forklaring. Men Martinus har forklaret disse symboler i foredrag, der er blevet optaget på bånd. Og på grundlag af det har man udgivet 5. og 6. symbolbog. Symbol nummer 45 til 77 handler alle sammen om sygdom og helbredelse, og de blev bragt i 5. symbolbog. Så var der 23 symboler tilbage, og de blev bragt som symbol nummer 78 til nummer 100. Og her har jeg valgt at forklare symbol nummer 98, som har titlen Jegets vending af bevægelsen eller energien. Og vi ser så på symbolet, at det er delt i, kan man sige, 3 felter. Der er øverst en hvid tredjedel, og det er klart, at det er X1. Det er jeget. Det er skaberen. Og nederst, der har vi en tredjedel, hvor vi har alle 6 grundenergifarver. Det er energiernes verden, det er det skabtes verden, det er X3. Men det her symbol, tror jeg nok, det er det eneste symbol, hvor Martinus har delt X2, eller skabe evnen, i 2 dele. Så vi har både til højre og til venstre, der har vi så altså så at sige en violet sjettedel til venstre og en violet sjettedel til højre, så har vi altså en violet sjettedel. Og den violette farve er symbol på moderenergien, på X2, og det er altså skabe- og oplevelsesevnen. Martinus siger jo tit, vi har X1, X2, X3, det er skaberen, det er skabeevnen, og det er det skabte. Men dette jeg er uden for energiernes verden, og jeg har kontakt med energiernes verden via denne skabeevne og oplevelsesevne. Det kan nemlig gå 2 veje. Det er sådan, at jeget kan få en oplevelse fra X3. Det kan altså få et indtryk. Og vi ser også på symbolet, at der går en stiplet linje rundt, og der er en pil på. Og starter vi nede for neden på symbolet, altså i X3, i energiernes verden, der får væsenet en oplevelse. Og denne oplevelse, den går altså op til X1. Men det vil altså sige, at jeget har en evne til at opleve. Så figuren, eller den violette sjettedel til højre, det er altså væsenets oplevelse. Det får et indtryk fra X3. Og derved får jeget altså en oplevelse. Og når jeget har fordøjet denne oplevelse, kan det bagefter give udtryk for det indtryk, det har fået. Og når man giver udtryk for det, så er det jo altså en skabeevne, så er det jo en manifestationsevne. Og så ser vi så, at pilen den går ned i X3. Og det er jo den måde, som jeg kan bruge energierne på. Det kan få indtryk fra energierne, og det kan altså give udtryk for det indtryk, det har fået. I Livets bog bind 3 gennemgår Martinus det levende væsens struktur meget detaljeret. Hvis man gør det meget enkelt, kan man sige, at det levende væsen består af 3 dele, X1, X2, X3. Det kan man selvfølgelig detaljere mere ud, og det gør Martinus også i Livets bog bind 3 i forbindelse med livsmysteriets løsning i de 12 grundfaciter. Så i stedet for kun at have 3 hovedpunkter, så har han delt livet op i 12 hovedpunkter. Men senere i Livets bog bind 3 inddeler han så de her 12 hovedpunkter i 63 hovedpunkter, hvad han så kalder for de 63 livssubstanser. Og der starter han altså faktisk jo så helt op i toppen ved at starte i grænsezonen mellem X1 og X2, og der starter han altså med urbegæret. Livssubstans nummer 1 er urbegæret, livssubstans nummer 2 det er sult,
livssubstans nummer 3, det er mættelse, og nummer 4, det er afføring. Og livssubstans nummer 5, det er så energien. For hvad er det, man sulter efter, hvad er det, man bliver mæt af, og hvad er det, man afføder? Jamen, det er jo altså selve energien, så det er livssubstans nummer 5. Og så er det jo så altså, at livet er baseret på, at man kan tiltrække energi, man kan blive mæt af den, og så kan man altså afstøde den energi. Og der har man jo så et organ for at tiltrække energi, det er altså en feminin pol, og man har et organ for at frastøde energi, eller udsende energi, og det er altså en maskulin pol. Og det vil så altså sige, at energien den går i kredsløb. Og Martinus har altså så ligefrem lavet livssubstans nummer 6, som er jegets vending af bevægelsen eller energien. Og det er et af de analyser, som Martinus har brugt flest sider på. I livets bog, bind 3, forklarer Martinus over 80 sider, hvordan jeget bærer sig ad med at vende energien eller bevægelsen. Og for mig så er det en af de sværeste analyser. Og jeg ved ikke, hvor meget jeg har forstået det, selv efter, at jeg har læst disse 80 sider. For det er det sværeste i hele Martinus' verdensbillede. Det er jo dette møde mellem stilheden og bevægelsen. Hvordan altså, at en bevægelse kan fortone sig ind i stilheden, og hvordan stilheden kan sætte en bevægelse i gang. Men det hjalp lidt på min forståelse, da Martinus Institut i 2004 udgav Martinus' efterladte manuskripter til bogen Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom. For i stykke 11, så skriver Martinus, at i virkeligheden er det jo ikke jeget, der sætter bevægelsen i gang, men jeget kan vedligeholde bevægelsen, for, som han skriver, bevægelsen har jo eksisteret i al evighed. Og det er jo klart, det er jo lidt mærkeligt, hvordan stillhed kan sætte en bevægelse i gang, men jeget har altså sådan en evne, at den kan blive ved med at holde bevægelsen i gang. Selv har jeg jo kendt nu til Martinus og studeret de 50 år, og jeg har jo tænkt meget og grundigt og dybt over det, og jeg tænker jo meget, hvad drejer det sig om? Og jeg kommer til det slutresultat, helt ned i bunden af det hele for mig, så er det så, at man må konstatere, at livet eksisterer, og livet fungerer. Og sådan har det været i al evighed. Bevægelsen har været der i al evighed, og det vil sige, at jeg har også i al evighed kunnet vende energien. Sådan er det altså. Men jeg synes, det her symbol er meget pædagogisk og siger mig en hel del, fordi at man netop har fået denne todeling, at i den ene side har man X2 som væsenets oplevelsesevne, og i den anden side der har man symbol X2 som dets skabeevne. Så ser man så også et kors, som er anbragt ud for den blå ring, ikke sandt? Og Martinus har forklaret korsets tegn, specielt i bogen Bisættelse, men også i nogle artikler, korsets tegn, og som element i nogle symboler taler Martinus altså om, at korset det er den fuldkomne skabeevne. Det er den kulminerende, guddommelige, logiske skabeevne. Men intuitionen, det er jo livets højeste energi. Martinus siger, i den guddommelige verden, hvor intuitionen kulminerer, der har man fuld bevægelighed og alt. Man kan gå op og ned i mikrokosmos og makrokosmos. Man kan vandre ud i den fortid, man har haft. Vi har haft en evig fortid og en evig fremtid, som man altså er herre over tid og rum. Og Martinus taler også i korsets tegn om, at vi kan forske på tværs af materien. Og naturvidenskaben, de arbejder sig møjsommeligt frem til sandheden ved at måle og veje de fysiske ting. Men efterhånden, som den fysiske videnskab bliver mere og mere teoretisk, så bliver den også mere og mere åndelig. Man kan måle og veje ting, men man kan ikke måle og veje, hvad er meningen med den. Men den lodrette, det er et symbol på åndsvidenskaben. Det er jo, hvad siger livet? Hvad er meningen med livet? Hvad skal jeg lære af det her? Altså, det er jo så kontakten til det åndelige. Og Martinus har i livets bog, bind 1, stykke 217, brugt udtrykket tankeprocessen fra neden. Og det er altså tværbjælken i korset. Det er den naturvidenskabelige tænkemåde. Og tankeprocessen fra oven, det er jo altså den lodrette. Og Martinus siger altså, at man har en forskningsmetode fra neden med intelligensen, og man har en intuitiv forskningsmetode fra ovenaf. Og Martinus gør gældende, at han har fået al sin viden af intuitiv vej fra ovenaf. Det er blot min egen fortolkning, men jeg tror, korset er anbragt der i det blå felt, for netop at vise, at åndsvidenskaben og den analyse af korset er baseret på intuitionsenergien. Og så er der også nogle endnu mindre små farvede felter med de seks grundenergifelter. Og
Ja, det er min egen fortolkning, men jeg tror altså, at det handler om, at man kan blive ved med at vandre op og ned i makrokosmos og mikrokosmos med sin intuitive energi. Men ellers så kan jeg sige, at så må I selv læse videre i Det evige verdensbillede, bog 6.